Hej og velkommen til. Der er nyt på kanalen. Nu tænker I sikkert, Albert, hvad filen skal vi lave i dag, og hvad skal der ske? Vi laver simpelthen en Q&A. I derude, I har simpelthen stillet en masse spørgsmål, og jeg tænker, at vi skal sætte os ned i dag, få lidt svar på mig, lære mig at kende, og have det totalt nice. Find slikskålen frem. Jeg sidder med lidt familieguff. Det I lige hørte i starten af videoen, det var simpelthen min nye sang Emoji. Det er min helt nye sang Emoji, der kom ud på fredag, og ja, I hørte rigtigt, ny sang fra Albert Dyrlund, den kom ud nu her på fredag, den 10. februar, I skal virkelig glæde jer. Der kommer musikvideo, den kommer på iTunes, Spotify, helt multitavsen, glæder jer. Men nu skal jeg ikke snakke mere om det, I skal bare glæde jer til fredag, nu skal vi lave Q&A, lad os starte. Godt, fedt, lækkert, jeg har en masse spørgsmål med for jer, som I simpelthen har stillet på Instagram. Albert. Vi har ikke din Instagram, så gå da ind og følg mig, mand. Så kan I stille spørgsmål næste gang. Det er slik ikke. Albert Dyrlund, det er lige under landvejen. I giver den mig. Gå ind og giv et follow. Så kan det være, at jeg måske giver et follow tilbage. Hvem ved I må, hvem ved. Allerførste spørgsmål. Det er altid det bedste, vigtigste og smarteste. Hvor mange hatte har du? Det her, det er simpelthen så mange hatte, jeg har. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hatte. Så kan man måske også tænke lidt. Albert, hvorfor har du så mange hatte? Det ved, det er bare min ting. Det er hatte. Next. Question. Det er Natalia Hansen. Hej Natalia. Kunne du finde på at blive kærester med en fan? Altså hvis Morten Mønster er en fan, kunne jeg godt. Ej, spøg til side. Altså på en eller anden måde kunne jeg blive kærester med alle. Fordi prøv lige at overveje, hvis Emma Watson hun var fan af mig. Altså, så ville jeg gerne lige blive kærester med hende. Så du ved, man kan jo blive kærester med alle jo. Det spørgsmål er bare, om folk er søde, og om de er noget for en. Men hun skal selvfølgelig ikke være alt for meget fan og være hele tiden sådan så er det irriterende i længden, ikke? Ser du Skam? Og ja, for helvede da det gør. Nej, prøv. Jeg har set 7 afsnit, og mere har jeg simpelthen ikke set. Jeg har ikke magtet mere. Og nu er der sikkert mange af jer derude, der sidder. Jeg er bare i 3. sæson, mand. Prøv her. Jeg synes også, det er en fed serie indtil videre, men jeg skulle bare ikke lige så fede at se videre. Jeg har haft for travlt og sådan noget, men altså, sådan er det jo, ikke? Man har jo lidt travlt. Jeg var forresten også med til Danmarks indsamling her i... Det var i lørdags, yes. Det var sammen med Rasmus Brohave, Karla Mikkelborg og Laksehunderen. Og så var der også 2 skuespillere fra den anden verden. Og en, der hedder Fred. Og det var sygt nice. Jeg gik bagom og lavede lidt Snapchat og sådan noget. Følg min Snapchat, hvis jeg heller ikke gør det. Albert Dyr, yes. Så støttede vi i hvert fald et godt formål. Rasmus han sad i callcenter. Og apropos, når vi snakker om Rasmus Brohave og callcenter, så er der faktisk en, der har skrevet her. Prank call Rasmus Brohave og sige, han ser pisse godt ud i dag. Altså, det er ikke en prank call, men jeg kan da godt gøre det. Rasmus. Og Rasmus, jeg vil bare sige, du ser pisse godt ud i dag. Hvad? Men du kan godt høre, at vi filmer, eller hvad? Nå, fordi jeg siger det ikke normalt, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Du ringer i hvert fald ikke bare sådan. Vi vil bare sige, du ser pisse godt ud i dag. Og så sagde jeg bare, at du sad i prank call center. Prank call center. Vi ses, Rally. Hvis du skulle spille hovedrollen i en film, hvilken film skulle det så være? Jeg vil gerne spille, Jack Sparrow. Men jeg har også en syg announcement at fortælle til jer. Det er måske noget med en hovedrolle, og det er måske noget med en film. Jeg lægger simpelthen stemme til en helt ny dansk film, der hedder Lego Batman, hvor jeg spiller Robin. Yay! Batsimilineren! Batman, jeg tænkte på, må jeg godt være sammen med dig? Yes. Hop ind og se den, hvis I har lyst til at se mig. Det er skide nice. Det er simpelthen en drøm, der er gået i opfyldelse, der er alt for nice. Og nu er der sikkert nogle af jer, der har set traileren og tænker, Albert, det er ikke dig. Skal vi lige prøve at høre traileren, og så kopiere den lige, så kan I høre det mig. Hvad? Det er Bat-hulen! Bat-ubåden! Der er Bat-kajakken! Og hvis I stadig ikke tror på mig, så gå lige ind og søg lidt, så kan I se det af mig. I hvert fald, hvorfor skulle I ikke tro på mig? Jeg var til gallepremiere her søndag sammen med min far og Lucas Graham og Max Marcus. Det var sygt nice. Hold kæft, det var fedt. Okay. Hvad er det her? Vi vil have billeder med dig, far. Ja. Jeg håber, jeg skal lægge stemme til flere film, fordi det er sindssygt nice. Og jeg kan lave mange stemmer. Hallo, jeg ligger her nede og græder. Ja, nu skal du lige være sød med den gamle mand. Hold nu kæft, venner. Jeg sidder lige og koncentrerer mig. Hvor længe har dig og Anton kendt hinanden? Maja TV har simpelthen kendt hinanden siden 3. klasse. Det er mange år. Men lad os lige komme ind på et andet spørgsmål her. Fordi nu er der sikkert rigtig mange derude, der sidder og tænker. Albert, Anton, Novo Plego. Hvad sker der? Hvad er der?
Og jeg tror lige nu, der har vi det sådan, I ved, vi har ikke lagt særlig meget ud på Novoplego, og I ved, lige nu, der vil jeg gerne musik, og tegnefilm, og YouTube, og Anton, han vil bare nogle lidt andre ting lige nu. Lige nu, der prøver vi at køre lidt alene, og se, hvad det fører til, og hvem ved, så lige pludselig kan det være, at vi laver noget igen. Vi siger ikke, Novoplego er stoppet, men du ved, vi holder måske bare en lille pause for at prøve nogle andre ting af. I ved, nogle gange er det sundt at prøve noget andet, men mig og Anton, vi er stadig pisse gode venner, og har det nice. Next! Question. Så er der så en, der spørger, hvornår udkommer din nye sang? Glæder mig. Ja, den kommer også fredag. Den skal glæde til musikvideo. Det har jeg da sagt. Yes. Bare send en emoji. Hey. Hvor lang er din tunge? 3 cm tror jeg. En af de 3 cm. Nu kommer der simpelthen en af de meget interessante spørgsmål. Jeg ved, jeg ventede på den her. Har du været kærester med? Christine Slot. Ja. Altså. Lad mig sige det sådan her. Jeg har altid haft et godt øje til Christine, og hold kæft, hun er en sød pige. Altså virkelig, wow. Christine, hun, vi har aldrig sådan rigtig været kærester, men du ved, vi har altid set godt til hende, eller jeg har i hvert fald set godt på hende, ikke? Og været sådan, du ved, jeg har også et billede, hvor jeg står med Sara Dyrhave og Christine her, og jeg kan bare se, hvor meget jeg elsker de tøser. Mest Christine, jeg kan også godt lide dig, Sara, men du ved, Christine, hun er sød, men hun er kærester med Nilla lige nu, og det er selvfølgelig fair. Ej, prøv at, jeg elsker Christine, mand. Vi har aldrig været kærester, men jeg synes, hun er så dejlig. Og håber selvfølgelig på, at vi kan blive kærester. Ej, håber ikke, Christine ser med. Men yes. Mig og Christine er gode venner, der er ikke noget der. Hvor mange sange har du tænkt dig at udgive? Prøv at, jeg bliver ved, indtil det ikke er sjovt mere. Mange forhåbentlig. Hvad er din yndlings-emoji? Og det er den, der gør sådan her. Den er lige her. Hvad for en bil er din yndlingsbil? Den ved jeg godt, hvorfor du spørger om. Det er jo fordi, jeg har lige fået kørekort. Hvis I kan se videoen, så gå op og tjek den her. Hvor jeg kører rundt i bil og har det alt for nice. Og jeg overvejede sygt meget, om jeg skulle have en bil eller ikke. Men jeg tror, jeg kommer frem til, at jeg skal have en. Men jeg vil gerne have en rigtig skrotbunke. Og så farver jeg den alverdens farver og gør den fedeste bil. Så det bliver... Hvad så, Bær? Er du lige kommet hjem fra skole, mand? Jo, lad os sgu da ikke video nu. Jo, kom, Bær. Bær er lige kommet hjem fra skole. De spørger, hvad min yndlingsbil er. Det er en Mustang. Kan vi gå ud og køre pizza med lige nu? Pizza? Ja, måske lige om lidt. Bær, jeg tænker simpelthen også, det var alt for den her Q&A. Vi tænker simpelthen, at vi stopper nu, fordi det har været sjovt. Måske skal I også snart lære Bær mere at kende. Uha, hvad kan det være for noget? Måske starter Bertram på YouTube, hvis I skal være kommet til. Yes, det er rigtigt, Bær. Det er noget, vi har tænkt over, ja. Vi har måske tænkt over det, men jeg håber, I har fået en masse svar. Og så gå ind og se Lego Batman og hør min sang på fredag. Skal I høre min sang, Bær? Kom ud på fredag. Selv dine veninder synes, at jeg... Glæder jeg til fredag. Gå ind og hør den, mand. Jeg lever ved med at skrive. Så svarer du mig ikke. Der skal mig en emoji. Vi ses, hey!